Hans Christian Vindinghus, du har lige haft en gylden mulighed for at bringe dit hold på 2-0 her i guldkamp, men uheldigvis ender du med at tabe første herresingle. Hvordan kan det være? Ja, altså, jeg synes Joachim, han spillede væsentligt bedre, end jeg gjorde i dag. Han spillede meget skarpere og lavede klart færre fejl. Det var mig, der hele tiden måtte kæmpe og bare forsøge at skrabe boldene over, hvor det var ham, der styrede spillet. Så det synes jeg egentlig er den simple forklaring. Du har vundet de to andre opgør, som der har været her i indeværende sæson. Er det settingen, der gør noget andet ved kampen, eller hvad var det i dag? Altså, jeg synes bare, at Joachim han spillede væsentligt bedre, end han har gjort de andre to gange. Det må jeg give ham. Jeg synes at selvfølgelig heller ikke, at jeg ramte mit på højeste niveau, men det var også primært hans fortjeneste, tror jeg. Jeg synes virkelig, at han lavede rigtig mange skarpe slag hele tiden, så det var svært for mig at komme ind i kampen, da jeg først fik en lidt halvdårlig start. Og hvad tror du, den her sejr den betyder for resten af holdkampen? Der var jo flere, der havde tippet, at Team Skjoldsdagelse ville vinde den her første herresingle. Ja, så jeg lægger der selvfølgelig noget pres på de andre spillere. Jeg er ret sikker på, at vi nok skal vinde herredoblen. Så tror jeg, at vi har okay chancer både i anden herresingle og mix, men det er da bestemt ikke os, der er favoritter i dem. Men jeg tror på, at vi nok skal vinde en af dem i hvert fald, og så får vi jo 3-3.